sultanen var den rigeste mand i verden. Alle hans 235 kroner gik klædt i silke. Og hvis han ville, kunne han købe alverdens kameler, æsler og dadler. Men det ville han ikke. Og hvad skulle han bruge alle de kameler og æsler til? Og dadler kunne han ikke lide. Han spiste kun det allerbedste. Bittesmå hjerter fra hvide duer. Så der måtte slagtes mange hvide duer, for at sultanen kunne blive mæt. Alligevel var han altid sur og knæven. For hans største ønske var der ingen, der kunne opfylde. Han ville nemlig flyve. Skynd dig nu, blive færdig. Sultanen tåler ikke at vente. I dag skulle så en ny opfinder præsenteres. Og hele hoffet var spændt på, om han også ville miste hovedet. Hvad så? Pjort. Mægtige sultan, dette er et historisk øjeblik, og de vil blive indskrevet i alverdens bøger. Man vil læse om deres utrolige bedrift. At få mennesket til at flyve. Højdærede sultan, alle i hele deres rig... Stop! Ja. Kom, min øjeste. Vis ham nu, hvordan man gør. Kom så. Må jeg så ikke komme med nu? Åh, må jeg ikke nok? Smaragd, lad os opgive en idiot. Vi får ikke noget mad her.